leegje, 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 weer, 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 weer. Win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Wadden, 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 wadden. Ja, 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 ja. Leegje, leegje, weer, weer, pu, pu, win, win. Efra, efra, godt, godt, hej, hej, her, her. Wadden, wadden, ja, ja, i, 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 i. Indføre, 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 indføre. Lade, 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 lade. Pæn, pæn, pæn,
pæn. Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Indfører. Indfører. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. Til. Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontroller. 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 Klasse. Klasse.
klasse, klasse, komme, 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 komme. Undskyldning. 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 Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Du. Du. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Oh. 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 Noun. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen.
Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted.
Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmp. Kæmp. Kæmp.
Kæmpe. Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. Stadig.
stadig, stadig, aktivitet, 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 aktivitet. Information. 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 Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd.
Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat.
Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. Sommetider. Sommetider.
Sommetider. Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 Løbetur. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. Kaste.
Caste. Caste. Skrig. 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 Støj. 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 Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær.
Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på.
kalender, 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 cyklus, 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 ærlig, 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 suppe, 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 suppe. Tjener, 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 klassisk, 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 klassisk. Solskin, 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 held, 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 held. Løber, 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 regnfuld, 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 regnfuld. Kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, ærlig, suppe, suppe. Tjener, tjener, klassisk, klassisk, solskin, solskin, held, held. Løber, løber, regnfuld, regnfuld, dejlig, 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 dejlig. Født, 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 13, 13, 13, 13. Trække på, trække på, trække på,
Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. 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 Grund. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. Indsamle.
Indsamle. Indsamle. Æg. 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 Foder. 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 Inviter. Inviter. Grund. Grund. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt.
distrikt, brænde, brænde, maling, maling, mål, mål. Kirke, kirke, husk, husk, hilse, hilse, lyse, lyse. Mørk, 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 mørk. Stå på ski, stå på ski, stå på ski, stå på ski. Glemme, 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 dronning, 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 dronning. Leder, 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 leder. Rektangel, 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 rektangel. Grav, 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 kalkun, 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 kalkun. Inen, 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 inen. Mais, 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 mais. Mørk, mørk, stå på ski, stå på ski, glemme, glemme, dronning, dronning. Leder, leder, rektangel, rektangel, grav, grav, kalkun, kalkun. Inen, inen, mais, mais,
honning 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 blok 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 lege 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 bygge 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 brun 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 klar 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 net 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 berømt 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 venstre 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 lige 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 honning honning blok blok lege lege bygge bygge brun brun klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor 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 stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk væk væk
Væk. Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Rund. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. Passer.
passer, passer, eksamen, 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 eksamen. Hårdt, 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 hårdt. Imponere, imponere. Postkort, postkort. Jernbane, jernbane. At vise, at vise. Gade, gade. Følge, følge. Allerede, allerede. Passer, passer. Eksamen, eksamen. Hårdt, hårdt. Færdig, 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 færdig. Tidlig, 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 tidlig. Rut, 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 rut. Fordi, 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 fordi. Asian, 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 Asian. Opdag, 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 opdag. Hjerte, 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 hjerte. Ø, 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 ø. Indiske, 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 indiske. Historisk, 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 historisk. Færdig, færdig. Tidlig, tidlig. Rut,
Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke.
Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. Lilje. Lilje.
Lilje. Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. Sammen.
Sammen. Sammen. Tabe. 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 Sikker. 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 Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere.
Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop.
ned, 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 legetøj, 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 legetøj. Jorden, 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 blå, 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 blå. Flyde, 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 flyde. Udenfor, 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 udenfor. Romskib, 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 romskib. Mærkelig, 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 mærkelig. Blød, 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 blød. Sky, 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 sky. Ned, ned, legetøj, legetøj, jorden, jorden, blå, blå. Flyde, flyde, udenfor, udenfor, romskib, romskib, mærkelig, mærkelig. Blød, blød, sky, sky, skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, lys, lys,
lys, hvid, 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 hoppe, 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 ein, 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 jord, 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 særlig, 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 glinte, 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 skade, skade, internetside, internetside, procent, procent, lys, lys, hvid, hvid, hoppe, hoppe, ein, ein, jord, jord, særlig, særlig, glinte, glinte, også, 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 andet, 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 cirkel, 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 tegneserie, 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 skjule, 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 klippe, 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 saks, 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 søge, søge,
Søge. Søge. Betyd. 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 Pas. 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 Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Markør. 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 Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin.
Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Markør. Markør. Maskot. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Maskot. Maskot. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed.
Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. Fuld. Fuld.
Fuld. Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Høre. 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 Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre.